Vi er en flygtningelejr i Etiopien. Her kan man sige, at en af de meget opfindsomme måder, hvor flygtninge har fundet ud af at brødføde sig selv, med at dyrke grøntsager på meget lidt jord, med meget lidt vand, og med genbrug af nogle af de sæk, de har fået udleveret fødevarer i. De kan dyrke 24 op til 30 plant i en sæk, hvor de netop har mulighed for at producere grøntsager nok til at spise af og give deres børn, men også sælge på den lokale marked. Og rigtig mange kvinder var utrolig stolte af på så få kvadratmeter, de kunne dyrke så mange grøntsager, og også få tjent nogle penge til at hjælpe i familien. Det er også en teknik, de siger med glæde, de vil tage med sig, når de rejser hjem igen. Fordi de her sække findes rigtig mange steder, og teknikken er en, de er rigtig stolt af. Og det producerer meget mere, end de har nogensinde produceret før.